I den her video skal I se den helt nye Benny Van 144 op. Og det, der er specielt ved den, det er, at du får en fuldstændig vanvittig komplet udstyret van til under 700.000. Og den står lige der. Lad os starte med det dårlige først. Når I kigger på den, så er den jo ikke super flot. Vi kommer til at lave det, der hedder en Anton Edition på den, og det kommer I til at se. Der lægger vi den op, hvor den kommer til at se noget federe ud end den her. Og på den måde, og vi håber, vi kan holde den under 700.000. Men det, der sker, det er, at den bliver virkelig fed. Jeg kommer til lige at gå igennem noget af udstyret, og lad os starte udenfor. Det, jeg ikke kan lide ved den, det er simpelthen, altså farven, den bliver hvid. Når det er en opmodel, så er det en model, hvor at den som sagt er komplet udstyret fra Benimar med en masse udstyr. Og det er blandt andet med kise, som er standard. Det er virkelig godt. Det er indgangstrin, som er standard. Og den kommer også her med den her fulde myggenetdør som standard. Så det er jo ikke sådan, at man skal til at gøre en masse ting her. Du har en van, man bare kan køre afsted i. Og det stopper faktisk ikke der, fordi hvis vi snakker rullegardinerne her, I kan prøve at se, den får også de her remigardiner, og det er ikke remigardiner, det er dometikgardiner, for det er faktisk de bedste. Dem her, der lukker helt tæt, og også den i forruden, fordi den er jeg virkelig vild med. Altså den her, der kører nedefra og op, så man kan sidde og kigge ud. Så alt det her, det er bare helt perfekt. Bildelen, det er en Citroën. Det kunne lige så godt have heddet Toyota, Opel, Fiat, Peugeot. Det er egentlig lige meget, hvad det hedder, fordi det er den samme bil. Den kommer med manuel gear, men med 140 heste, og den kommer med den her 90 liters dieseltank. Og det er rigtig smart, fordi inde bagved, der kommer den standard med dieselfyr, altså det her Truma Kombi dieselfyr, og der er det virkelig godt at have en ordentlig dieseltank. Men det er med den nye affjedring, og det er altså bare en bil, der kører virkelig godt. Benny Van eller Benimar har en super løsning, synes de selv. Jeg synes ikke, den er god, og der er mange andre vans, der har den samme løsning. I skal prøve at se, hvis I går i nogle tidligere videoer, I har set med mig, så kan I nok have hørt mig sige, at det er godt nok smart, at man kan gøre det, men jeg er blevet klogere, sådan er det jo nogle gange. Men prøv lige at se her. Det her bord, det kan man lige klikke af på den her måde. Og så kan man lige klikke det her ud. Sådan her. Og så kan vi sætte det her. Det er jo vildt smart. Det, der er problemet, det er, at når man skal sidde herude, hvis man vil det, jamen så sætter man sig med sin stol her, man sætter sig med sin stol her, så kan man ikke komme ind og ud, og så kommer man aldrig til at bruge det. Det er jo lige så let at gå hen i sin garage og tage bordet ud og stille det her, og så lade det bord blive derinde. Altså der giver ingen mening at lave den skinne. De kan godt gøre det, men jeg har bare hørt gang på gang fra folk, der har det, de bruger det aldrig. Udvendigt, ja, jeg kan jo igen bare være helt ærlig, altså de her stikker eller de her klistermærker, de sætter på, de ser frygteligt ud. Jeg kan egentlig godt lide den her, der kører hen langs siden, men altså det, de har kørt det her med de gule striber og med det mønster med bjerge på, altså det ser frygteligt ud. Så det første, der sker, når vi skal lave vores Anton Edition, jamen det er i gang med fyndtørren og få pillet dem her af, så vi får en lidt mere enkel bil at se på, og så skal den nok blive rigtig fed. Bagpå, der ser den rigtig fin ud. Der er ikke en masse ting, der skal pilles af. Det, der dog skal sættes på, det er et bakkamera. Det er ikke standard, men det kommer på den her Anton Edition, så man ikke skal huske alle de ting. Det, der er hele planen med det, det er, at når man ser på bilen, jamen så ved man, at den er komplet til at komme afsted med. Jeg skal nok sige, når der er nogle ting, hvor jeg siger, der mangler noget. Når vi åbner op, så er der faktisk noget, jeg synes, der er ret specielt. Og det lægger man ikke lige mærke til, når man ser herind, fordi sengen, den er stor, den er fin. Det er ligesom det skal være en rigtig fin, lækker madras. Masser af plads herinde i bagagerummet. Det har vi virkelig brug for, når man er afsted, fordi bilen er jo 5,99 lang, så der er jo ikke sådan, det er jo ikke en vanvittig lang bil, men det betyder jo, at den kan stå i en parkeringsbås, og det er vigtigt. Når vi kigger herind, det her det er lidt specielt, fordi de har lavet plads til 2 gange 10 kilos fiberflasker, eller 2 gange 11 kilos stålflasker, og det har man absolut ikke brug for, fordi bilen her, eller camperen her, den kommer med dieselfyr, og det vil sige, man har egentlig kun brug for en lille 5 kilos eller 3 kilos blå CGI-flaske, altså de her letvæskeflasker. Og så er der jo lige pludselig masser af plads herinde til alt muligt bagage. Der kan du dine kiler til at stå, du kan din kabel til at ligge herinde, fordi du kommer ikke til at bruge sådan en gasflaske på et helt år, fordi den er kun beregnet til kogeblusset. Og når jeg siger, så tænker man, okay, hvad så med køleskabet? Jamen det er kompressorkøleskab, det betyder, at det kører på 12 volt, så det bruger heller ikke nogen gas. Så det er mere eller mindre en gasfri bil.
Og det synes jeg er rigtig, rigtig fedt. Herover sidder vandtanken, og kombineret med det her kombidieselfyr, jamen så er vi oppe på 105 liters friskvand, og det er egentlig rigtig godt. Nedenunder der sidder spildevandstanken, og der har vi 90 liter, så man kan altså godt frikampere i lang tid uden at komme i problemer. Hvis man godt kan lide, at tingene ser meget standard ud, jamen så får man, hvad man gerne vil have med de her hjul. Altså med hjulkapsler. Godt nok nogle super fine helårsdæk, altså nogle af dem her, hvor de kan det hele, altså både køre vinter og sommer, og også når man kører til hvad land man har lyst til. Men på Anton Edition, jeg ved ikke om vi skifter dem, men i hvert fald den, jeg kommer til at stå i udstillingen, der sætter vi nogle lidt lækre hjul på, fordi det vil jeg selv gøre. Den kommer som sagt med den her Thule 6300 Markise, og det synes jeg er rigtig fedt. Men noget, den mangler, og det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi fik på vores, det er, at den mangler den her Raintech, hedder den. Altså den her Thule skinne, som gør, at hvis det regner, at vandet det regner udenom døren, og man får noget lys ud under markisen, eller man får noget lys, når man træder ud af bilen. Men altså det er noget, der sagtens kan eftermonteres. Det synes jeg, der mangler. Når man kommer ind i den, så er det første, man lægger mærke til, det er farverne. Altså de er virkelig, virkelig fine farverne. Det her lidt lyse, og træet også blevet lidt lysere herinde, så der er masser af luft herinde. Det føler man virkelig, at man ikke bliver klædt på. Og jeg kan egentlig godt lide, at de har åbnet op herhen til sengen. I hvert fald, det giver en noget bedre pladsfornemmelse. Det er klart, man får ikke køleskabet op i højden, som godt kan være fedt, men det kommer I til at se. Det er også en fin løsning, som de har løst på den her måde. Men det giver, det er, når jeg går igennem bilen her, altså der er masser af plads, og det er rigtig fedt. Noget andet, det giver, kan man godt lide af køkkenbordsplads, jamen så får du ikke en vane med ret meget mere end den her. Prøv lige at se alt det plads, der er her. Både her om bagved, en stor vask, et kogeblus, hvor der er en stor kogeplade her, lille kogeblus her, og så har vi igen køkkenbordsplads her. Altså køkkenet her med pladsen her, det er virkelig fedt. Når vi snakker skabsplads, så er der altså også i køkkenet her, der er et overskab her med rigtig fint med plads herinde. Det er egentlig rigtig fint. Her nedenunder, det er så der, hvor man lige skal tænke over det, fordi det her det er ikke et køkkenskab. Det er et bøjleskab til, hvor man kan have sit tøj, og det er også fint. Og så har vi ellers udtræksskuffe her til bestik. Vi har en udtræksskuffe her, og også rigtig fint, og en udtræksskuffe hernede, og det er det, der skal til. Når vi kommer længere henad, det er der køleskabet er, og det kommer I lige til at se. Køleskabet, det er det køleskab, jeg synes, der er det bedste kompressorkøleskab, man overhovedet kan få. 84 liter fra Tedford. Det er bare et super køleskab. Når jeg kalder det et super køleskab, det er, at det ikke larmer, fordi der er nogle af kompressorkøleskaberne, der siger en hel del. Det gør den her ikke. Og den har sådan en night mode, hvor man trykker på den, og så kører den ned i styrke, og så larmer den endnu mindre. Hvis den larmede, så ville det ikke gøre så meget, fordi at den er noget stykke væk fra den typiske soveplads, og så vil man ikke have problemer, fordi det er jo typisk, hvis man ligger helt op ad den, hvor køleskabet er op af soveafdelingen, og der er det træls, at man kan høre den. Men herhenne, der kommer man ikke til at høre den, og slet ikke, når det er det her køleskab. Jeg ved, og ikke om I har lagt mærke til nogle videoer, der roser rigtig meget med det her dobbeltoplukkelige køleskab, når det er herinde, fordi når man står herude, og man skal have fat i køleskabet, jamen så kan det jo være lidt træls, at den åbner op på den her måde. Men altså, når det er et Tedford køleskab, så gør det ikke så meget, fordi det, der sker her, når man åbner op heroppe, prøv lige at se, man åbner bare helt op på den her måde, og så kan man komme til det. Og så er vi helt sikre på, at der ikke er nogen hængsler, der går i stykker eller noget som helst. Og det er de her, hylder, hvor der er plads til de danske mælk, altså virkelig, virkelig plads. Så køleskabet, det er virkelig fedt. Og herover igen en fin fryser. Det her, det synes jeg er rigtig godt. Man kan jo diskutere, om man vil have det oppe i højden, så er det en anden bil, man skal have. Men det giver i hvert fald den her fordel, at det er let at komme til udefra. Her i sidegruppen, der sidder jeg virkelig godt. Altså, det der er lavet, og det er noget af det nye, de har gjort, de har lidt ligesom lavet med en lille smule formstøbte sæderne, og det er rigtig lækkert. Noget, jeg rigtig godt kan lide, fordi jeg vil sige, det kan godt være, at man har en sofa, man sidder godt i, men hvis den er virkelig, virkelig grim, jamen så er det jo ikke sådan rigtig lækkert. Men jeg synes, betrækket på de nye Benny Vane her, de er mega flotte, sammen med træet. Altså, det giver bare sådan en varm farve. Og når vi hopper herover, prøv lige at se her. Den har godt nok ikke de her sejtsvinduer, der ligger helt ind til bilen. Det har været optimalt, men igen, man skal lige huske på prisen. Men det kommer med det her myggenet, eller mørklægning kommer nedfra, og myggenet, der kommer ovenfra, og så er jeg egentlig tilfreds, fordi der er, altså det her, det er jo lige det, man har brug for. Den har fået lavet en masse indirekte belysning hen over køkkenet, hen over sengen, det kommer I til at se, og også herhenne i sidegruppen. Og det er sådan, jeg rendte rundt og ledte efter, hvor er knapperne, hvor skal jeg tænde hen, for der er ikke nogen knapper i vognen, altså nogen steder. Alle
lys, det bliver slukket enten på den hovedknap, når man forlader camperen, eller på lyset selv. Og når jeg skal slukke lyset her, jamen jeg gør bare lige sådan der, så er det slukket, og gør sådan der igen, så er det tændt. Det er da meget fedt. Og det samme gælder op i loftet, når vi kigger op i loftet heroppe. Jamen heroppe, du kan se, det er meget skarpt, det lys, der er der. Der kan jeg lige dæmpe det her med den. Nu er der noget ekstra lys oppe i taglugen, og når jeg skal slukke den, så slukker man her. Altså det behøver ikke at være så besværligt det hele. Det her det er meget enkelt og virkelig fedt. Herinde i bildelen, der er jo den nye udgave. Altså nu er det ikke en 25, nu er det en 26 udgave. Og det er jo klart, I kan godt se, den er jo ikke stoppet med en masse udstyr. Der mangler en radio. Det kommer der i Anthony Edition. Der er aircondition, det har man brug for. Der er faktisk Traction Plus, altså det her, jeg kalder det firehjulstræk med 2 hjul. Det er også standard på den. Og den her hildholder, hvis du ligger og kører nedad, hvor den bremser, der er varme i spejlene, der er fuld ret betjent. Det synes jeg egentlig også er rigtig okay. Og 6-trins manuel gearkasse, altså jeg har været ude at køre i den her, den kører rigtig, rigtig godt. Og noget af det, jeg har oplevet ved den nye 25 og 26 udgave, det er affjedringen, den er virkelig god. Så når du ligger og kører motorvej, og når du ligger og kører, der det blæser, jamen den er retningsstabil. Og der kører man over et humpel, man kan godt mærke, det er en varebil, men det er ikke sådan, at det hele det hopper. Så det er rigtig godt. Og så er det her gardin, jeg vender bare tilbage til det, fordi det er altså en af de ting, jeg synes, der er rigtig fedt, når man er afsted. Det her med, at man kan køre op på den her måde og sidde og kigge ud, når man holder et eller andet sted, hvor man egentlig godt vil have lidt privatliv. Så det her, det er helt optimalt. Når man vender førersæderne rundt, så sidder man rigtig godt. Det gode ved, at det er en 6 meter bil, det er, at når man sidder over for sidegruppen, jamen så sidder man ikke sådan vildt meget og fletter ben. Går man i nummeret kortere, altså de her vans, der er 540, så bliver det mange gange meget tæt. Så 6 meter biler, det er dem, jeg synes, der passer bedst, når man gerne vil have plads i en van. Og egentlig også opholdsrummet her, det føles forholdsvis stort. Hvis man vil udvide bordet, så kan man lige gøre på den her måde, og så klappe ud, og så har man det over til den næste sæde her, hvor man så kan sidde her og spise. Og igen, noget I skal lægge mærke til, betrækket her tidligere på deres, nu kalder jeg dem billige modeller, jamen så kom de bare med standard Fiat-sæderne uden betræk på. Altså det her, det er meget stilfuldt, og det ligner altså en van, der koster noget helt andet end det prisskiltet siger. Hele styreenheden, nu får jeg til at lyde rigtig fancy, det er det ikke, det sidder her op over døren. Og det I kan prøve at se her, det er faktisk rigtig fedt. Fordi, prøv lige at se her. Her, når jeg trykker på den her, jamen så siger den, der kunne se, der er landstrøm til. Og så kan man gå ind og se, hvor meget strøm der er på bilen. Man kan gå ind og se, hvor meget strøm der er på bodelen. Og den kan gå ind og se, hvor meget vand der er i vandtanken. Altså det her display, det kan jeg egentlig godt lide. Og her, hvis man fik sat den der lysskinne på ude ved døren, jamen den tænder og slukker man her, så det skal vi ikke engang til. Og når man skal slukke alt lyset i camperen, så slukker man der og hovedafbryderen her. Altså det her, det behøver man ikke at lave anderledes. Det her, det er så til gengæld meget simpelt. Det er det her Truma Kombi Diesel. Den kan man få med 2 display. Det her kan man ikke kalde display. Det her det kan skiftes ud til et digitalt display, så man kan sætte den til 22 grader, og man kan køre op og ned på det. Og det er egentlig forholdsvis simpelt at skifte ud, så det tænker jeg, vi nok kommer til at gøre i det, vi kalder Anthony Edition, fordi det er ikke super fedt det her. Så den får også det fulde digitale display heroppe. Noget andet, jeg godt kunne tænke mig, at de har gjort fra fabrikken af, men altså, det er jo noget, der sagtens kan gøres efterfølgende. Her, der mangler jeg virkelig 4 kroge, altså noget, vi ser Toné gøre, jamen de har mere eller mindre 6 kroge til at hænge her. Altså det er noget af det, man har brug for i en van. Man kan komme af med sit overtøj, men det er i hvert fald noget, man kan gøre noget ved. Noget, jeg egentlig også godt kunne tænke mig, at de havde gjort, som de ikke har gjort, altså den her dør havde været fedt, hvis det havde været en skydedør eller en foldedør eller et eller andet, at det ikke var en massiv dør. Men det er igen, det er nok for at holde prisen nede, og jeg kan sagtens leve med det. Det eneste, der sker, det er, at når man skal gå om på den her måde, og så kan man gå ind, der havde det været smart, at man bare kører døren til side. Men badeværelset herinde, det er virkelig stort. Herude på badeværelset, i betragtning af, at det er en van, så er der meget plads. Altså typisk så er badeværelser i vans, de er meget små, men der er både masser af bredde, der er masser af dybde. Altså her kan man virkelig stå og bade herude. Der er et badeforhæng, man let lige kan klikke op, og klikker man det op, jamen jeg er slet ikke i tvivl om, at man ikke vil komme til at slås med badeforhængen. Og hvis man ikke bruger at bade så tit i sin van, jamen så er man bare masser af plads herude. En vask er en fin størrelse, rigtig metalvandhaner, ikke noget plastik, det er egentlig også rigtig fedt. Og hernede har vi toilettet, og det er også fint. Der er masser af bredde, så man skal sidde her. Og selvom man har meget brede skuldre eller er meget stor, jamen så får man ikke problemer herude. Sengen inde i den her van, den er ret stor, fordi den er 1,44 i bredden og 1,86 i længden. Og det er meget, når vi snakker en van. Og det er noget af det, jeg synes, der er rigtig lækkert ved den her. Og prioriterer man det, jamen så er det i hvert fald et godt bud på den.
Her hen over sengen, der er der en tagluge, hvor der er både myggenet og mørklægning, og det er altså en af de gode tagluer af den her fra Dometic, hvor du kan vippe den helt op og få en masse luft ind. Den vil man uden problemer let kunne skifte ud med en max-fan, hvis man ville det. Der er ikke strøm langt derfra, og det synes jeg, hvis det var min vane, så vil jeg ofre de sidste penge og få sådan en max-fan på her. Det vil være helt perfekt. Skabsmæssigt, der er den virkelig godt med. Altså godt store skab her, så der er masser af mulighed for at få sin bagage med. Og det er egentlig lige helt som det skal være. Isoleringen i den her vane, den er ligesom den er i næsten alle andre vanes. Altså det er standard isolering. Du kan sagtens tage på vinterferie i den, men forbruget vil være noget højere end for eksempel i sådan Tournée Light, som selvfølgelig ligger et lille prisniveau over det her. Så hvis det er det, man prioriterer og siger, isolering, jeg skal på vintercamping, jeg vil gerne have et lavt forbrug, jamen så skal man måske prøve at kigge på for eksempel Tournée, som er et rigtig godt alternativ. Om aftenen, når man ligger sig til at sove, jamen så vil man egentlig gerne have sin telefon til ladning, også når man ikke er til strøm. Her har de lavet et USB-stik herover, hvor man kan have sine telefoner til at ligge her. Det vil jeg egentlig sagtens kunne leve med. Men jeg tror igen, hvis det var min egen vane, så ville jeg lige opjustere den og få sat 2 gange USB-stik heroppe i skabene, så man lige kunne have sine telefoner til at være der. Og vi har sådan nogle net i butikken, man sagtens lige kunne skrue op på væggen herover, hvor man kunne have den til at hænge op langs væggen, og så vil det være helt perfekt. Jeg synes, det er sådan, det er lidt lige før det er lidt hårdt at skal nævne alt det udstyr, der er standard på den, fordi det jeg allerede har glemt nu her. Op på taget, der er 200 watt solceller. Om bag på bilen, da jeg viste jer den, der sidder der også baksensor på. Altså jeg synes, det er vildt så meget udstyr, der er til en bil til under 700.000. Og jeg har garanteret glemt noget, men altså det kan jeg samle op på, når vi laver en senere video, når vi får bilen hjem. Vi kommer som sagt til at lave den her Anton Edition, hvor jeg sagde, at de her få ting, jeg synes, der manglede, det putter vi på den. Så når man ser på den, at den er 100% komplet. Hvis I synes, det har været en god video, må I meget gerne give det et like, og kunne I tænke jer at se flere videoer af den her slags, så husk lige at gå ned og abonnere på vores kanal. Det betyder virkelig meget for os. Og hvis I trykker på klokken, så får I besked lige så snart vi lægger en ny video op. Tak fordi I kiggede med.